Mange kunder efterspørger vedvarende energiløsninger. Der er stor efterspørgsel på løsninger med vedvarende energi i bygningerne og mange forskellige muligheder. Biomasse, varmepumper, solvarme, vedvarende energi kræver faglighed. Men hvor finder man kurserne? Her kunne man godt miste overblikket. Jeg tager en mundfuld frisk luft og finder en løsning. Godt Jensen kom i tanke om amukurs.dk, hvor han på min profil kan få overblik over, hvilke kurser medarbejderne har været på. Han kan også sammensætte de kursusforløb, som medarbejderne mangler, og matche medarbejderne op på de ønskede forløb. Brug amukurs.dk. Det giver overblik.